Okay. Vi vil bevise Pythagoras, som er den ene side A og den anden side B i anden, som giver den tredje side C i anden. Her har vi to lige store firkanter, kvadrater, hvor vi har det tomme plads herinde. Der er 4 lige store trekanter i hver kvadrat, skal det lige siges. Her er hullet herinde, og det vil så være hulrum herinde, hul i midten af kvadraten, og det vil så være C i anden, det vil stå for. Og herover der er trekanten placeret på en anden måde, så vi får to hulrum i firkanten, men det er samme størrelse som herover. Der kan vi se heroppe, det vil være B i anden, og hulrummet her, det vil være A i anden. Og for at få det samme, så skal man altså sige A i anden plus B i anden. Og det er jo i princippet det samme, og det beviser så, at A i anden plus B i anden, det er C i anden.